Hej bloggen. I dag der vil jeg bare give jer der vil jeg vise jer dagens outfit. Ja. Yeah. Og vi starter med den her jakke her. Fra H&M. Ja. Som I kan se, så er den sådan lidt anderledes, fordi den sådan, ja, går sådan lidt ud. Det er faktisk min mors. Men, ja. Så har jeg den her glimmertrøje på indenunder, og den går hertil på, eller den er jo langærmet, men jeg har valgt at smøge den op, og så er jeg sådan en almindelig, eller en ærmeløs skjorte på indenunder. Og så har jeg de her bukser her. Fra H&M også. Jeg ved ikke lige helt, om I kan se det ordentligt. Men ellers så kan I se den her. Ja, og det er sådan, det er lidt sådan noget. Det er ikke sådan rigtig cowboybukser, men ja, de er også fra H&M i hvert fald. Og så har jeg mine super lækre støvletter på, som jeg virkelig elsker helt vildt højt. Og de er fra Havana Shoes. Ja. Og det var egentlig bare det. Og så vil jeg egentlig give jer en lille opdatering på, bare sådan generelt. Men jeg har det mega godt, og ja. Jeg har lige snakket med min far. Jeg skal vist derned i aften og hygge med ham og min stedmor. Og så ja, har jeg egentlig ikke så meget på programmet. Jeg er lige kommet hjem fra arbejde. Puha. Så I må have det fantastisk, og like, kommenter, abonnere og alt det der, og del og sig til jeres venner, at de skal like, fordi at jeg er mega nice. Ej. Vi ses, hej.